Så vil jeg starte med at byde velkommen til Louise Nyholm Kallestrup, som i dag vil fortælle os om heksejagt, og vores snak er baseret på hendes nye bog, den her, som hedder Heksejagt, og som vi har været så heldige at udgive her på Aarhus Universitetsforlag. Den udkom i sidste uge, og jeg har været så heldig at være redaktør på den, og har været vanvittigt glad for samarbejdet, og vanvittigt glad for resultatet, ikke mindst. Det er virkelig blevet en god bog. Så velkommen til de indtil videre 63 deltagere i det her webinar. Louise er lektor på Syddansk Universitet, og har i mange år beskæftiget sig med ikke kun med hekse, men også om trolddom og lignende emner fra den her periode. Og det skal vi snakke om de næste 30-45 minutter. Det kommer til at foregå sådan, så vi, Louise og jeg, eller Louise, snakker i cirka 30 minutter. Og så svarer hun på spørgsmål bagefter. Så I er velkommen til at spørge om ting undervejs, så skal jeg nok samle op på dem efter cirka 30 minutter. Og til sidst har vi et knaldgodt tilbud til jer. Louise, hvor er det dejligt, du kunne komme i dag. Du sidder i Nyborg, jeg sidder i Aarhus, men godt at se dig. Først og fremmest, hvad handler den her bog egentlig om? Altså, den hedder jo Heksejagt, men og det er jo et ret sexet udtryk, kan man sige. Det tiltrækker noget opmærksomhed. Det er et udtryk, som bliver brugt i alle mulige sammenhæng. Og så omhandler det jo, eller refererer det til en serie begivenheder i Europas historie, som foregik over det meste af Europa, nemlig at man forfulgte mennesker, fordi man mente, at de var hekse. Den her bog, den handler om det danske, og ret hurtigt, hvis man læser i den, så finder man ud af, at jeg vil hellere kalde det trolddom, jeg vil hellere kalde det trolddomsforfølgelser, fordi det er datidens udtryk. Altså folk dengang brugte udtrykket trolddom om det, de praktiserede. Og i Danmark blev der forfulgt, eller i Danmark-Norge blev der forfulgt op mod 2.000 mennesker for trolddom i perioden fra reformationen op til ca. 1700. Omtrent halvdelen af de personer blev henrettet. Og det, min bog handler om, er ikke hver enkelt sag, men det er et forsøg på at egentlig fremlægge en ganske vist meget kondenseret, men syntese over, hvad det egentlig var, der foregik. Fordi det er sådan noget, som for nutidens mennesker kan være svært at begribe, at noget så forfærdeligt og næsten skørt kunne finde sted. Altså, hvordan kan man putte folk på bålet for at fordi man troede, de havde brugt trolddom. Det findes jo ikke, vel de fleste i hvert fald sige. Så det er et forsøg på at forstå en serie begivenheder, som er særligt brutale i Danmarks historie. Du siger, at mennesker er 2.000 mennesker, men det er jo reelt, største parten af dem var jo kvinder. Hvordan er det nu med procentsatsen? Altså ja, men man kan sige, at mit bud vil være et eller andet sted mellem 90 og 92%. Så lad os bare sige, 90% var kvinder. Mm. Og det er sådan med trolddom, at det er en, altså det, som man i forskningen kalder en feminiseret forbrydelse. Det betyder, at det er fortrinsvis kvinder, og der er nogle træk i trolddomsforbrydelsen, som primært tillægges kvinder. Men det er ikke en eksklusiv kvindeforbrydelse, fordi der var jo også mænd, som du selv lige spurgte til, og der var jo steder, hvor at det var normen, at det primært var mænd, eller altså, der var flere mænd end kvinder i hvert fald. Så det er meget regionalt bestemt, men især den nordiske kvinde, eller den nordiske trold, hvad hedder det, man kan jo ikke sige troldperson, men troldkale eller troldkvinde, den nordiske, hvis tænkte, var typisk en kvinde, undtagen så på Island, hvor det så var fortrinsvis mænd. Ja. Og grund til, at det var kvinder,
det, er det fordi, man havde sådan en tanke om, at de stod tættere i kontakt med naturen? Eller? Altså jeg tror for det danske vedkommende, så er der en sammensmeltning af nogle gamle førkristne traditioner for kloge kvinder og stærke kvinder, helt tilbage til det, altså det norrøne og vølverne og altså førkristne. Det er sådan måske den folkelige tradition, vi abonnerer på i Danmark og i Norden. Men den anden er jo selvfølgelig den kristne tradition, som smelter sammen med, og det kristne syn på kvinden og middelalderkirkens opfattelse af kvinden, hvor at man har en forestilling om, at kvinder er lettere at påvirke. Kvinder er mere væskeholdige, derfor er de mere påvirkelige, de er blødere. Og den her idé om, at de er det, gør, at de er lettere at påvirke både til det gode og til det onde. Ja. Så på den måde kan man forklare Eva, men man kan også forklare Maria, som er de her to sådan, traditionelle kristne modpoler. Og det har vi, altså det ser vi også eksempler på længere op, altså at munkene i hvert eller teologer, Luther, abonnerer på den her opfattelse af kvinden som en der kan blive så utrolig from og som sådan bliver opholdt til noget særligt, men hvis hun ikke bliver styret af en mand, så går det også rigtig rigtig galt. Altså så derfor skal hun tøjles for Luther i ægteskabet, men sådan så hun ikke lader sig forlede af djævlen. Ja. Alright. Det vigtigste årstal i de her bøger, der kan vi godt lide at slå ned på et bestemt årstal, så der er et årstal, vi trækker fra. Og hvis der er et bestemt årstal, lige når det kommer til hekse, som er vigtigt, så er det i 1617, hvor der kommer en trolddomsforordning, altså hvor juraen ligesom bliver kastet ind over heksene, og derfor er det en skøn kilde, som gymnasielærer tit bruger, når de gerne vil beskæftige sig med hekse for eksempel. Ikke? Men du har valgt ikke at lade den starte i 1617, eller du har valgt ikke at bruge årstallet 1617, men i stedet for lige trukket en små 30 år længere tilbage. Hvor starter din bog, og hvorfor har du valgt ikke at starte der, hvor det var det mest oplagt? Ja, det er jeg glad for, at du spørger om, Thomas. Jamen, altså, vi talte jo tidligt i processen om det skulle være 1617, for det ville være det indlysende sted at starte. Men for det er, altså, som du siger, det er et nøgleårstal i den her fortælling. Men det er ikke, for mig at se, ligger der et meget tydeligt statement i at sige 1589. Altså, fordi at man bliver nødt til at have med, at de personer, der sidder og laver den lovgivning, som bliver udsendt i 1617, og de personer, der er med til at præge hele, hvad skal man sige, de lærte og de lovgivningsmæssige cirkler i de første to årtier af 1600-tallet, de personer har alle sammen været formet af nogle begivenheder, der finder sted, og som også er de begivenheder, der indleder bogen. Og hvad er det for en begivenhed? Jamen, det er jo der, hvor at den unge tronarving, den kommende Christian den 4., han er valgt konge, han er bare ikke kronet endnu, hans far er død året forinden, at hans søster skal til Skotland og giftes med den skotske konge, Jakob den 6., Og det er en stor begivenhed, altså det kan vi se ud af kildematerialet, at de beskriver, hvordan de står og kigger på de her mange, 13 tror jeg, der er store skibe i den danske flåde, der bliver sendt afsted, og det er rigets admiral, der skal sådan ligesom lede skibene derop. Men gang på gang, så bliver skibene slået tilbage, da de forsøger at krydse Nordsøen af hårdt vejr, stormvejr, og de må søge tilbage til Norge, til Flekkerøy, som er den her fæstning, der ligger i det sydøstlige Norge. Sydvestlige Norge. Og så ender det her jo sådan set, for at gøre sådan en lang historie kort, med at Jakob den 6. bliver så utålmodig, så han tager til Norge, og så bliver de gift part der, og så drager de tilbage til Danmark. Og i kølvandet på det her, de er så i det her, det foregår i november 1589.
Altså, man kunne i princippet også have sagt 1590, fordi det er så der, hvor heksebålene begynder at flamme. For i foråret 1590, der tilstår en kvinde, at hun har været med til at forgøre kongens skibe. Så det er faktisk ikke, altså det kan godt være, at de er slået tilbage af storm, men de storme, der har slået dem tilbage, er nedkastet af troldfolk. Så det er simpelthen et helt selskab af troldfolk, der har forgjort kongens flåde. Og når jeg synes, den her begivenhed er så vigtig, så er det jo fordi, den får ikke bare konsekvenser i Danmark. Rigtig mange af de personer, adelsfolk, der sidder på centrale poster i 1600'erne og 10'erne, de har enten været med på skibene, eller deres fædre har, eller deres altså onkler eller sådan noget. Så de er alle sammen, det er sådan en forholdsvis lille kreds alligevel. Men det får også konsekvenser i Skotland, hvor Jakob den 6. han er overbevist om, at fordi han er sådan en from, god kristen konge, så er djævlen særligt ude efter ham. Og det er blandt andet ved at forsøge at forgøre hans brudes følge. Og han iværksætter en større heksejagt, det der er kendt som North Berwick-sagerne, i Skotland efterfølgende. Så han mener simpelthen, at djævlen er særligt ude efter ham. Men jeg tror, man skal ikke undervurdere betydningen af, at samtidig med de her sager finder sted i Danmark, der er 13 personer, der ender på bålet for det her, mindst i Danmark. Det forgrener sig til Malmø og til Helsingør. Der er over 70 personer i Skotland, der bliver henrettet. Men der er også sager i Tyskland på det her tidspunkt. Ret massive trolddomssager. Rigtig mange strømninger, både lærte og kunstneriske osv., de kommer syd for grænsen til Danmark. Så vi kan altså se, at selvom at vi ikke lever i en globaliseret verden, eller de ikke levede i en globaliseret verden i 1500-tallet, de havde bestemt efterretninger om, hvad der foregik ude i Europa. Så jeg tror, man skal prøve at se de her begivenheder som en del af noget større, der starter i Europa på det her tidspunkt. Og det her, altså, når man har en svoger i Skotland, og det, som vi ikke rigtig har nået at få med i bogen, det er, at kongens anden søster bliver gift med en tysk hertug, som også er en af Tysklands værste heksejægere. Altså, at man faktisk har de der forskellige påvirkninger hele tiden udefra. Og Christian den 4. er jo, ja, det er på hans vagt, det foregår. Han bliver kronet i 1596, og så efterfølgende, så møder han jo trolddom ved flere lejligheder. Og viser ret stor interesse for det. Og tager ligesom selv initiativ til at finde ud af at få genoptaget sager og... Den ja, men han er jo en fascinerende skikkelse, og han er jo, han bliver jo tidligt opdraget til at være konge, det bliver han fra start, så han bliver opdraget til at være regent, og vi kan se, at han sidder med i rettertinget, altså rigets højeste ret, det der i dag vil være højeste ret, der sidder han jo egentlig formelt som dommer. Han er jo ikke selv, han er ikke selv den, der styrer riget. Det bliver gjort via det, man kalder formynderstyret med fire magtfulde adelsmænd. Men han sidder med, og han møder det her, og vi kan se, at han møder det et par gange i rettertinget i løbet af 1590'erne, og hvor der er nogle adelige, der bliver mistænkt, og hvor det lander på hans bord. Men han møder det også ude, altså han møder det på sin rejse til Norge, til nordligste Norge, hvor han møder samernes trolddom. Han møder det ved Kalmar i 1611, tror jeg det er, hvor han tror, at svenskerne bruger trolddom mod ham. Han møder det flere gange. Er det den lejlighed, hvor de har gravet nogle voksdukker? De har gravet voksdukker ned bag linjerne. Ja. Og, og det ved vi altså kun fra et brev, han skriver hjem, hvor i han skriver, at han aldrig har set så meget trolddom i sit liv. Altså, så der er jo ingen tvivl om, han tror på det her. Ja. Men i 1590'erne er han ikke han sidder jo utrolig længe som konge, og i 1590'erne er han helt ung, og han er lige kronet der i 98, det bliver han som sagt i 96. Så det er tydeligt, at han også udvikler sin opfattelse af det her i takt med de forskellige møder, han har.
Og mit argument er, at 1590'erne er formative i hans senere syn på det her. Men jeg tror også, at der sker noget afgørende. Der er en række sager i Køge, som jeg kort berører i bogen også, omkring 1610, og så er der de her oplevelser, han har ved Kalmar, cirka samtidig, som gør. Og så kan vi så se, at en del af de sager, han sådan for alvor blander sig i, de ligger jo efter 1617. Ja. Jeg synes, det der er så mindblowing ved din bog, som er så fascinerende, er, det er i hvert fald første gang, det er gået op for mig, at regenterne, eller hvad skal man sige, dem der bestemmer ting, de gør jo faktisk ikke nødvendigvis det her, fordi de er onde. Og i den forstand er heksene jo heller ikke uskyldige. Altså, kongerne gør jo det her for at beskytte det land, de er sat til at passe på. Og det er det, du skriver så fint frem, at det gør de jo så ved at tage dem ud, som er en skade for lokalmiljøet, eller for det, de er sat til at passe på, ikke? Så i den forstand er heksene jo ikke længere uskyldige. Er det rigtigt forstået? Ja, det er rigtigt forstået på den måde, at vi historikere kan jo godt lide at prøve at forstå fortiden på fortidens egne præmisser. Ja. Og hvis man prøver på det, så er de ikke uskyldige. At det er klart, at der har været nogen, hvor man, altså, det er jo ikke sådan, så hvert et bål, der brændte, så har alle stået og været overbevist om, at her sad en heks. Altså, der har helt sikkert været nogen, der har tænkt, mund dog, lige hende her var det. Men man har jo ikke tvivlet på, at de fandtes. Det kan godt være, der har været nogen i nogle lærte kredse, der var skeptiske ganske tidligt. Og det kan også godt være, at man tvivlede på lige præcis hende her. Måske er hun faktisk ikke en heks, men nu er hun der, og better safe than sorry. Men det, man skal huske på i forhold til til regenterne, monarkerne, det er jo, at det her er en tid, netop hvor man diskuterer ikke Guds eksistens, og med Guds eksistens kommer, eller følger djævelens eksistens. Og med reformationen, der får kongen ansvaret for sognebørnenes salighed, hvis man skal sætte det sådan lidt firkantet op. Det bliver kongens ansvar at sikre at beskytte kirken, og sikre at straffe dem, der forbryder sig mod kirken, og forbryder sig mod religionen, og forbryder sig mod Gud. Det er det, man kalder sværet. Så kongen har pligt til at udrydde al synd, fordi ellers så forestiller man sig, at Gud vil straffe kollektivt. Så hvis kongen ikke udrydder druk, eller hor, eller trolddom, som er sådan nogle af de sådan lidt gængse moralske forbrydelser, så forestiller man sig, at Gud han vil nedkaste sin vrede på hele samfundet. Og så vil der komme krig, og så vil der komme hungersnød, og så vil der komme pest. Og det kommer jo ved Gud ret jævnligt i 15- og 1600-tallet. Så man har sådan set sådan en selvbekræftende profeti der, fordi man kan hele tiden pege hen og sige, kan I ikke godt se, at den lille istid gør, at sommerne bliver koldere og vådere, og høsten bliver dårligere. Så her så får du dyretid og hunger til følge, og du har krig, og du har sygdomsepidemier. Så hvis du kigger på verden gennem de briller, så giver det rigtig god mening. Ja. Og hvis nu der bliver sat en eller anden, eller hvis der er nogen, der så omtaler en heks som en stakkels Maren Splid, eller sådan noget. Ja. Hvad gør det så ved dig? Så lyser din historiker alarm, eller siger, hov, det er nutiden. Nu har vi nutidens briller på, når vi kigger på fortiden. Ja, men jeg vil sige to ting, fordi jeg er jo også, altså det kan godt være, jeg er historiker, men jeg er jo også menneske, og jeg synes, det er en frygtelig sag. Og jeg vil også sige, at da jeg var over at se udstillingen på Heks, som er det nyåbnede Heksemuseum i Ribe. Ja, altså der den slutter med en fortælling om Maren Splid, så der er nogle det er en ret flot lysinstallation, hvor de fortæller den. Og når man har læst sagsakterne, så græder man, når man ser den der, fordi man er jo også et menneske, og det er jo nogle forfærdelige dramatiske og triste og brutale skæbner. Altså
da jeg første gang så Drejers Vredens Dag, som starter sådan ret voldsomt også med en heks, der forsøger at gemme sig, og der er et heksebål. Det, altså sådan noget, jeg synes, det er voldsomt at se det. Så mennesket, altså personen Louise, synes, det er så trist. Og så, det er derfor, det er godt, at jeg ikke skal se det så meget på film, men mest bare skal læse bogstaverne. Men jeg vil stadig sige, at jeg vil som historiker gå mere nøgternt til værks i forhold til Maren Splids. Nu er Maren Splids jo en særlig sag, også fordi det virker på de fleste så åbenlyst, at her har vi et justitsmor. Og hun bliver offer for alle de ubehagelige dynamikker, der er i en heksesag med rygter og sladder, og så fordi kongen han griber ind. Ikke? Altså hun når faktisk at blive frikendt, og så bliver hun alligevel dømt efter kongen griber ind. Ja. Så den er jo, altså, jeg ved ikke, om man kan sige, at den er særlig sørgelig, fordi alle skæbnerne er sørgelige. Ja. Jeg har i bogen har jeg det her afsnit omkring tortur, hvor jeg refererer til en sag mod en, der hedder Bodil Holmes. Da jeg læste første gang selv, der græd jeg også, for jeg synes, det var så forfærdeligt at læse. Men jeg vil sige, hvis man har, altså, det er meget sjældent, vi får de der indblik i det danske sager. Hvis man kigger på det italienske materiale, hvor de skrev langt mere ned, så får man alle detaljerne hver gang, og det er jo ikke for sart sjæle. Hvorfra stammer din fascination af det her emne oprindeligt? Er det nogle af de sager der, hvor at man får indsigt i noget, man ellers ikke gør? Jeg tror, det har altid været sådan en fascination af altså både af religionens magt, men også fascinationen og lidt frygten for den der sindelagskontrol, at nogen skal bestemme, hvordan nogen andre tænker, og at man sanktionerer, hvordan andre tænker. Og jeg tror, min første fascination var i virkeligheden kætterforfølgelser, fordi jeg synes, det var så vildt, at man kunne brænde folk på bålet for at tænke anderledes. Altså det synes jeg også stadig er vildt i dagens Danmark i dag, at altså den der mangel på forståelse for, at folk ikke alle sammen er ens. Men så tror jeg, at det har været sådan kombineret med sådan en, altså det vil mine forældre nok kunne bekræfte, sådan en fascination af det lidt uhyggelige, altså det der lille gys, som rigtig mange har, og hvor jeg altid har været sådan, altså jeg har altid selv været bange for mørke. Men man kan sige, at lige præcis det med troldfolkene, det bliver også en måde. Altså det er jo ikke bare trolddom, jeg er jo ikke så voldsomt interesseret i de magiske ritualer og ramser og så videre, men jeg er interesseret i, hvad det kan sige om almindelige mennesker og om kulturelle og sociale normer i forhold til de personer, som vi marginaliserer, eller de marginaliserede. Og der er trolddomsprocesserne et rigtig godt kildemateriale, fordi at det, altså, og det er de fleste retskilder, men trolddomsprocesserne især til egentlig at nå ind til, hvad de der almindelige mennesker, som ikke afsat noget skriftligt, hvordan de egentlig færdes i verden, og hvordan de opfører sig over for hinanden, og hvordan folk opfører sig over for dem. Ja. Hvad bliver du mest spurgt om, når folk gerne, fordi der er jo en interesse for dit felt, det må man sige. Hvad er de mest gængse spørgsmål, du får? Jeg får jævnligt det der spørgsmål med, hvor var de så henne rigtigt, de der hekse? Hvis du nu siger, at de her, det bare var almindelige mennesker, der bønder. Hvor var de så henne, de rigtige hekse? Altså de der, fordi der er den der forestilling om, der var sådan et skyggesamfund. Og det er jo en del af en demonologisk fortælling om det her, og som gør, altså det bliver et argument for at forfølge folk. Og den er der nogen, der stadig tror findes. Så bliver spurgt rigtig meget omkring det med kvinder. Jamen var det nu ikke også bare en jagt på kvinder? Og der kan man, altså det kan man diskutere. Nej, det var det ikke, synes jeg. Men det er klart, at det var en kønnet forbrydelse. Så
Men jeg bliver, så er der rigtig tit nogen, der er utrolig fascineret af det, som jeg ikke er så optaget af, nemlig sådan noget med tortur og henrettelser. Og de kommer typisk i pausen og spørger, fordi de alligevel helst ikke vil sige det, måske i plenum. Men jeg oplever faktisk altså en utrolig stor og meget, meget, meget positiv fra min side nysgerrighed omkring det. Så spørgsmålene er simpelthen i øst og vest, og jeg synes, det er, altså, det er et utroligt fedt emne at holde foredrag om, fordi folk, de er typisk, altså nu vi ser, om der er spørgsmål her bagefter, ikke? Men folk er typisk interesseret, og man må spørge alt om alt, for min skyld. Det er ikke sikkert, jeg kan svare på det hele, eller det kan jeg helt sikkert ikke, men Vi ser på det. Vi kan måske lige komme med den regibemærkning af om cirka 5-10 minutter, så begynder vi at tage spørgsmålene ind. Så man må meget gerne stille spørgsmålene herude i chatten imens, så skal jeg nok stille dem videre til Louise om 5-10 minutter. Ja, der er lige to spørgsmål til, jeg frygtelig gerne vil stille dig, Louise, fordi du nævner det også her, at en hekse er lidt moderne, og man kan også, de kan også blive brugt til forskellige ting. Vi oplever en del det udtryk heksejagt lige for tiden, i forskellige, altså at det bliver brugt moderne. Og jeg kan fornemme på dig måske, at du får sådan lidt træt blik i øjet, når du skal være, stå på mål for hvad man bruger heksejagt til i dag. Og er det fordi, at du synes, at gamle dage er mere spændende, eller er det fordi, at du synes, at heksejagt bliver brugt på en helt skæv måde nu? Altså, jeg synes jo for det første, de gamle dage er mere spændende. Men det er nok en erhvervsskade. Jeg synes udtrykket heksejagt, det har jeg også sagt flere steder. Jeg synes, det har jo ligesom fået sit eget liv. Og jeg havde en kollega, der sagde, gud, jamen, jeg har jo egentlig ikke tænkt det som noget, der er forbundet med nogle historiske begivenheder. Og jeg har, altså på den måde, så må folk jo bruge, altså det har jeg sagt i alle mulige sammenhænge, folk må opfatte heksen og tro og tænke, hvad de vil, altså længe der ikke er nogen, der kommer til skade. Og det samme tænker jeg jo med udtrykket heksejagt, men jeg skal være ærlig og sige, sådan rent personligt, synes, at når jeg læser en overskrift fra en avis, der siger, at nu må det ikke udvikle sig til en heksejagt, krav og mundbind, så tænker jeg, altså det har, altså den der meget sådan kasten om sig med heksejagter, det har det på en måde med at devaluere betydningen af det. Ja. Så jeg synes jo sådan, som en med hvad jeg selv synes er sådan forholdsvis indgående kendskab til nogle historiske begivenheder, at der synes jeg jo, at altså jeg vil jo ikke stå med en løftet pegefinger og sige, lad nu være og tænk nu over, hvad det betyder og sådan noget. Men jeg synes, det er, altså det bliver sådan et trumfkort, man smider ind hver gang, at man, jamen det er også de andre, der forfølger mig uskyldigt nu, og så lukker man jo en diskussion. Så jeg synes sådan rent retorisk, synes jeg jo bare, det er et irriterende ord, ikke? Fordi man fralægger sig selv hvert ansvar, når man bruger det, og så synes jeg, det er skævt i forhold til, altså de fleste, den måde, man bruger det på i nutidens sprog, har jo ikke sådan voldsomt meget at gøre med fortidens begivenheder, i hvert fald ikke som de fremstår i Danmarks historie. Hvad har som af alle de nutidige eksempler, hvad kommer tættest på trods alt? Altså hvis vi skal blive i heksejagt, vi skal jo vælge, hvad vi vælger at pille ud af det, hvis det er det socialt stigmatiserende. Så kan jeg jo godt se, hvorfor man bruger det i MeToo-kampagnen. Og kampagnen, det er jo sådan et dårligt udtryk, ikke? Fordi det lyder som om, der sidder nogen og orkestrerer den del. Men altså, jeg kan jo godt se, at det er socialt stigmatiserende, hvis man bliver udråbt til krænker, og hvis man ikke er det. Det er også socialt stigmatiserende, hvis man bliver udråbt til pædofil. Min gamle vejleder Gustav Henningsen brugte pædofilibilledet til at forklare, hvad en heksejagt var. Nemlig det her med, når først rygtet spredes, så bliver det svært at slippe det igen.
Og selvom du bliver frifundet ved retten, så vil det altid være socialt stigmatiserende at have været igennem den her mølle. Så den der, altså, kan jeg godt forstå det. Så er der nogle andre ting i forhold til, altså, hvad mener vi med heksejagt i virkeligheden? Jamen, vi mener jo, at folk er blevet uskyldigt forfulgt, og at man er blevet overladt til sådan en folkedomstol, og at der ikke har været nogen, sådan, der ikke er skyggen af beviser ført mod folk. Det, altså, der må jeg også sige, at der er der også nok nogen, der skulle tage en kiks. Jo, og så tænker over det, og det vi snakkede om før, ikke, som jeg synes, din bog viser så fint, det med, at de hekse jo ikke var uskyldige, hvis forbrydelsen var at sætte et samfund i far. Mm. Og det er vel det, der slet ikke ligger i synet på heksejagt, som man bruger det. Nej, det er du helt ret i. Yes. At det piller det ud af det. Ja. Okay. Der er kommet en del spørgsmål allerede, faktisk. Og lad os gå over til dem. Man kan stadig godt nå at stille nogle. Hvad mener Louise er det vigtigste, vi i dag kan lære af historien om trolddomsforfølgelse? Jeg synes, at... og det kan vi jo lære fra mange dele af historien. Jeg synes, vi kan lære, at frygt, kollektiv frygt, er den farligste følelse i mennesket. Jeg mener, at frygten for onde mennesker, frygten for, at nogen vil os det skidt, og nogen vil ødelægge os, og hvis man ligesom kan piske en stemning op, det være sig i sin øverste kredse, men også i lokale kredse, op om det, så kan mennesket begå nogle ret uhyrlige gerninger mod hinanden. Og det ser vi jo stadig den dag i dag, bare i andre sammenhæng. Så den der, og så synes jeg, den hele, ja, og det hænger sammen med frygten, ikke? Altså skabelsen af fjendebilleder, jeg synes, vi skulle prøve at lade være. Altså jeg synes, det er et eksempel på, hvor uhyrligt det kan gå, når vi stiller fjendebilleder op, eller skaber, eller maler fjendebilleder. Yes. Så spørger Sanne, om der er en forbindelse mellem heksefiguren og så figurerne fra savn og overtro. Ja, hvad for nogle savn og overtro? Ja, det altså. Der er jo for eksempel fortællingen, gammel folkelig fortælling om Skoella, som var så ond, så selv djævlen var bange for hende. Og det er jo klart, at i og med djævlen er inde i det, så er der også flettet noget kristent ind i det. Men det er en fortælling, som i hvert fald kendes fra hvad bliver det, højmiddelalderen. Men den her stærke kvinde, som er så ond, og djævlen, han vil have hende til at bryde bånd mellem ægtefolk, fordi at de er en torn i øjet på djævlen, de her lykkelige ægtefolk. Og derfor så beder han Skoella om at ødelægge forholdet mellem de her ægtefolk. Og så siger han til, kvinden, din mand er der utro, du skal tage en tot af hans skæg, så kan vi bruge den, og så vil han opføre sig ordentligt igen. Og Skoella siger til kvinden, din mand er der utro, du skal tage en tot af hans skæg. Til manden siger hun, din kone vil slå dig ihjel, hun kommer om natten. Så da, dengang, når så konen kommer for at tage en tot af skægget, mens han ligger og sover, så ender de med at slå hinanden ihjel. Det bliver djævlen så både imponeret og bange, for, så han giver Skoella sin belønning på en stage, og hun skal så have et par sko, fordi hun er selvfølgelig en kvinde. Men det har vi på kalkmalerier fra især svenske kirker. Men vi kender også fortællingen fra Peder Palladius' visitatsbog, hvor at han siger, at djævlen er ikke bange for den gamle heks. Djævlen er kun bange for Gud. Så man har de her fortællinger om, hvordan de her, det er jo så især de onde kvinder, og dem findes der flere af, og hvis man er interesseret i det, så skal man læse Stephen Mitchells bog. Men det er klart, at de der hekse, eller onde kvinder, som findes i nogle gamle folkelige fortællinger,
at de hænger selvfølgelig sammen med. Fordi det er jo ikke to forskellige verdener. De flyder jo sammen. Og de bliver så, så at sige, støvsuget op i, i heksefænomenet, da det så opstår. Altså, jeg tror, man skal i hvert fald tænke det som, som, altså, som noget, der er flettet sammen. Og hvis man er nysgerrig for det her, så kan man læse af Evald Tang Christensens seksbindsværke. Man behøver ikke læse alle, alle bindene. Men læs de her, det her bind, hvor der er om, om hekse og mare og vareulve og så videre. Det er jo, altså det er jo folkesagn, der har hentet det. Så vil man kunne se masser af, af paralleller og træk fra, fra trolddomsprocesserne, som man kan opspore der i os. Pernille skriver, tak for en super introduktion til din bog og dit emne. Hvordan, kan det, hvordan har det været at skrive en så lille og kort bog om et så stort emne, som du tydeligvis ved utrolig meget om? Tak for de pæne ord. Det har været både sjovt og helt forfærdeligt. Og det, jeg har haft en hård redaktør, der har sagt til mig en gang imellem, at det her det bliver vi nødt til at skære væk. Eller, og det er også det har han gjort godt, heldigvis, Thomas. Men jeg skriver jo heldigvis på noget større også. Og jeg synes, det har været... jeg er meget, altså det har jeg jo sagt i flere lejligheder, jeg er meget vild med formatet, men det er en utrolig svær øvelse for en, der, altså det kan I også være, jeg kan tale længe om det her, jeg kan også skrive mange sider om det, men jeg synes det er et, altså jeg er meget begejstret for formatet, fordi det er faktisk noget, som, som man, altså hvor man når bredere ud med sin forskning. Så på den ene side svært, og på den anden side rigtig sjovt og meget, meget vigtigt. Louise spørger, om mandlige hekse eller troldmænd blev mere anerkendt? Det kommer an på, af hvem. Eller blev set på på en anden måde? Kan vi måske. Ja. Ja, det gjorde de. Jeg vil så sige, i processerne, det er lidt, jeg har kigget på det, der synes jeg ikke, der umiddelbart er noget, der tyder på, at man behandler dem anderledes i de danske processer. Der er jo jævnligt præster, som kommer i søgelyset, og der er ingen tvivl om, at præster havde en særlig status. Fordi man troede jo, de ligesom vidste noget mere. Og de havde også sådan, altså de havde adgang til nogle ting. Vi har også i de lærte tekster, Johan Vers dæmonologi, hvor han skriver, altså den her hollandske dæmonolog og læge, som skriver, at mandlige troldfolk er værre end kvindelige troldfolk. Fordi at kvinderne er lettere at påvirke, og derfor kan de ikke helt gøre for det. Hvorimod mændene, de burde vide bedre. Så mændene skal man slå rigtig hårdt ned på. Så både og, vil jeg sige. Og det, altså, men jeg vil sige, i det danske retsmateriale, synes jeg ikke, der er noget, der sådan umiddelbart, jeg har ikke systematisk undersøgt det, tyder på, at den almindelige menige troldkarl bliver set på anderledes end den kvindelige. Men præsterne skal man selektere ud. Okay. Hvad er de vigtigste årsager? Line, der spørger, hvad er de vigtigste årsager til nedgangen i trolddomsprocesserne efter 1820'erne? Hvorfor holder de op? 1620'erne. Undskyld, jeg er 1620'erne. Ja. Jeg tror, der er flere grunde til det. For det første, så tror jeg, at der har, altså, det er jo sådan, at så de her sager, de starter, og så spreder de sig. Og det er jo især i Jylland efter 1617. Der er ikke noget, der tyder på, at det har været nær så slemt som på Fyn og på Sjælland, som i Jylland. Hvorfor det så stopper igen? Jamen jeg tror især, at det her er jo også, altså det er jo voldsomt i datiden. Det er jo ikke sådan, som man tænker, nå, nu ryger der et bål igen. Altså det er noget, der er voldsomt på fortidens samfund også. Og det der med, altså det er jo ikke sådan, at man går til hekseafbrænding hver søndag. Det har været en stor begivenhed, hver gang det er sket. Og jeg tror, det her med, der lige pludselig er så mange, jeg tror, det skaber måske ikke et kollektivt chok, men i hvert fald noget derhenad. Så, men, og hvorfor det så daler så drastisk, altså der har været et argument om, at de alle sammen er blevet brændt, det tror jeg ikke. Jeg tror snarere, at der er en eller anden mekanisme i det her, det bliver for voldsomt. Så popper det jo op igen,
løbende, altså vi kan jo se i løbet af 1600-tallet, der kurven den går jo sådan op, altså kommer der klynger af forfølgelser. Og så er det tydeligt, at det her ligesom hysteri, det vækkes i et lokalt samfund, og så har vi pludselig måske 3, 4, 8 troldfolk, der bliver forgjort igen, eller forfulgt igen. Men så hen mod slutningen af århundredet, der har vi jo så den her ret drastiske nedgang, og så slutter det jo den sidste henrettelse er i 1693. Den sidste, den skrives ud, jo egentlig først ud af hvad hedder det, straffeloven i 1866. Så det ligger jo længe i dansk lovgivning som en forbrydelse. Ja, helt vildt fascinerende, at det er så sent, det bliver sådan juridisk afskaffet, ikke? Jo, Er der et overlap mellem heksen og maren som mytologisk skikkelse? Det har du lidt været omkring. Ja, altså det, jeg ved ikke ret meget, fordi så er vi over i sådan noget folklore, og maren er jo den sådan ligesom kvindelige pendant til en varulv. Mm. Og det er klart, der er det på den måde, at det er helt sikkert en fortælling, der optræder i den der sådan overordnede narrativ om en troldkone. Vi ved, at en mare, det er jo altså det er noget med, hun sætter sig om natten sætter hun sig og blæser på sit offer. Det kan være, jeg kommer til. Der er nogen, der ved det mere end mig. Men altså, og den fortælling har vi jo fra Maren Splids. Vi har den også fra andre fortællinger om, at Didrik Skrædder, han siger, at Maren Splids, hun kom til ham om natten og satte sig og blæste ham ned i munden. Ikke? Og så var det en måde at forgøre ham på. Mm. Så det, der er helt sikkert, så fortællingerne om Maren i en eller anden version flyder sammen med fortællingerne om de her troldfolk i folketroen. Er historien også om hekse efter din opfattelse god nok i sig selv, uden at vi behøver at trække paralleller til nutiden? Ja, men jeg synes, det synes jeg jo som historiker den er, men jeg synes, at det her med at trække paralleller til nutiden det er fornuftigt som krog for at få folk til måske at bedre kunne relatere til fortidens begivenheder, for jeg tror for det her for mange mennesker, som ikke har altså som måske møder det første eller anden eller tredje gang, der forbliver det noget, som man kan slå hen med fortidens uvidenhed, og de var jo også, det er godt, vi er blevet klogere siden da. Og der tror jeg, at det her med at prøve at overføre det på nogle nutidige sociale dynamikker er meget sundt. Så man skal ikke, synes jeg, sige, se, det der sker der er nøjagtigt det samme, men nogle af de samme mekanismer, der er i gang, synes jeg sådan set kan være sundt for at få folk med på måden at tænke. Ja. Okay, ja, det er en god pointe. Så vi må godt drage lidt paralleller til nutiden. Bare ikke for meget, og ikke for ja, abstrakt. Ja, nej, men jeg synes jo, altså det her med, igen, ikke, at, altså som du startede med at sige, i fortidens øjne var de jo skyldige. Mm. Godt var de ikke alle sammen var skyldige, men de var jo skyldige. Ja. Der er et spørgsmål, som jeg gerne vil slutte af med, men det næste sidste kommer her, men jeg skal bede dig om at spare lidt kort på det. Til gengæld er det meget specifikt. Hej Louise, i 2. M på Svendborg Gymnasium arbejder vi med kriminalitet og straf, og herunder også hekse, og vi har læst noget af dit materiale. Vi har også læst om, at netop Peter Palladius' trolddomsforordning og de mange forordninger, der kommer, måske kommer, fordi befolkningen er utrolig ligeglade. Derfor bliver staten og Christian den 4. ved med at stramme grebet om troldfolkene. Er du egentlig enig i den vurdering? Venlig hilsen 3. M og Kirsten Slot. Jeg kan godt følge det på den måde, at der er ingen tvivl om. Jeg tænker, at det, der henvises til med Peter Palladius, er hans visitatsbog, hvor han advarer mod troldfolk og siger, at de fordømmes ud i helvedes afgrund, hvis det er. Og man skal holde sig. Der advarer han jo også mod, at man skal gå til troldkonerne, eller de kloge kvinder og troldfolk, fordi man selv bliver fordømt. Og det er sådan en pædagogik, man bruger hele vejen op. Man siger, at altså, hæleren er lige så god som stjæleren. Ikke?
Så hvis du går til en troldkone, så er du lige så, altså lige så skidt stillet i efterlivet næsten som troldkone selv. Og jeg tror, at det, der er meget vigtigt, når det er, man læser de her tekster, det er at forstå, nu kommer jeg med det der kedelige igen, fortiden igen, på fortidens præmisser. Og Peder Palladius, han skriver kort efter reformationen. Han er en af de her første reformatorer. Og han er optaget af, at man frelægger sig nogle katolske praksiser og katolske ritualer. Og rigtig mange af de her ritualer, man bruger i trolddom, er jo inspireret af katolsk praksis. Så jeg tror, at det, som Peder Palladius han advarer mod der, det er i virkeligheden at få folk til at forstå, at den gamle forkastede tro er trolddom. Det kalder de faktisk katolicismen, ikke? De kalder den for trolddom. De kalder den ikke for katolicismen. De kalder det for papisme, og så er det noget trolddom, og det er noget vrangtro. Og så kan man måske lidt få folk til bedre at forstå det. Jeg vil så også sige, ja, jeg tror, at folk var jo i høj grad ligeglade i det omfang, at det kunne være svært at forstå, det var forbudt. Hvorfor måtte man ikke sige, altså gøre korsets tegn over sin ko? Det er faktisk et ritual, der bliver, eller en praksis, som bliver fremhævet direkte, også af Niels Hemmingsen. Altså, som de gør, de her bønder, de dumme bønder ude på landet, der stadig tror, at de må bruge korsets tegn over deres ko. Men det har jo virket tidligere, og hvordan kan det være farligt, hvis det er korset? Altså, og det, altså, så det tror jeg sådan set, nu skal jeg nok stoppe med at tale, for jeg skulle egentlig svare hurtigt, kort. Men jeg håber, det gav sådan nogenlunde fyldestgørende svar. Det gjorde det, synes jeg. Det sidste spørgsmål er, kommer fra Line Buch Pedersen, og det er, hvad er din holdning til Sankt Hans? Er det okay at afbrænde dukker, der forestiller hekse, eller er det en forældet og respektløs tradition? Se, der var faktisk et af de spørgsmål, jeg får rigtig tit. Ja. Jeg får det typisk midt i juni, og så kommer det i forskellige medier lige omkring den 23. Og det er noget, jeg bliver spurgt om hyppigere og hyppigere. Altså det er tydeligt, det er en diskussion, der vokser sig stærkere år for år. Jeg synes, det er vigtigt at pointere, at den heks, den kludedukke heks, som er på, er jo ikke en heks i hekseprocessernes forstand. Hun er jo, det er jo snarere eventyrheksen, der er sat på der. Sankt Hansbålet er et blus, og det er en førkristen tradition for at tænde blus for at holde det onde væk. Og også med kristendoms indtog, så fortsætter den her tradition med blusene. Og man forestiller sig, at det onde og hekse, for den sags skyld, er mest aktiv omkring de her mærkedage som Sankt Hans. Og derfor så er det vigtigt at brænde bål, sådan, så man skræmmer det væk. Og det er jo så det er blustradition. Og den der kludedukke er en, der først kommer på langt senere. Og jeg har egentlig aldrig personligt set den som havende nogen sammenhæng med heksebålet. Jeg vil sige, at jeg har ikke nogen problemer med, at folk sætter en duk på. Men jeg vil ikke selv sætte en duk på. Men det er, fordi jeg har læst tilpas mange retsprotokoller til, at jeg får nogle andre billeder. Men jeg har ikke ondt bag i over, at folk sætter en heks på. Fordi for mig er den heks, der er på det bål, det er det eventyrheksen. Det er Hans og Grete-heksen. Det er ikke en fejring af hekseprocesserne, som jeg godt ved, der er nogen, der gerne vil gøre det til. Men du indrømmer trods alt, at dit svar har ændret sig lidt i løbet af de sidste 5-10 år eller hvad? Jamen, det tror jeg. Og jeg blev også, sidste sagt Hans, der blev jeg også skudt i skoene, at nu var jeg hoppet med på sådan en krænkelsesdræsine, og det er jeg ikke. Altså, jeg har, som sagt, jeg har ikke nogen problemer med, at folk gør det. Men jeg vil sige, at når man har siddet med det originale materiale, den originale retsprotokol til torturen af Bodil Hovens, og man ved, at hun bliver brændt bagefter, så vil man typisk se på sådan et bål anderledes. Og hvis der så oveni, men det, man skal huske, det er, at det er jo ikke sådan, man satte jo ikke en heks på et bål dengang, mens hun sad på en kust.
så for mig, altså heksen på kusten er meget sjældent synonym for mig med datidens hekser. Heldigvis. Tusind tak, fordi du ville være med, Louise. Og, tak, fordi jeg måtte være med. Det var hyggeligt. Jeg skal huske at runde af med at sige, at vi har et, hvis du er blevet interesseret i at læse Louises bog, så kører vi for jer, der har været her med i dag, et brandgodt tilbud, hvor du faktisk får 35% rabat på bogen. Hvis I bruger en bestemt kode, som er heksejagt med store bogstaver, 1911, altså datoen i dag, og den bliver også skrevet herover i chatten til højre, så kan I købe bogen med alt den farlige meget rabat inde på vores hjemmeside. Tilbage er der kun at sige tak til dig, Louise, igen, fordi du ville være med. Og tak til jer, der er stadig 66 af jer tilbage, som lyttede med. Tak for det.